Velkommen her til Skolakis Village på Kreta. Det er et flot og moderne hotel, hvor du under opholdet vil have all inclusive. Det vil sige, at du har morgen, middag og aftensmad og drikkevarer hele dagen. Du behøver slet ikke at tænke på at få pengene op af lommen. Du bor i store, lyse, velindrettede lejligheder, hvor du enten har balkon eller terrasse. Der vil være udsigt til poolen eller også til flotte grønne områder. Som I kan se her bag ved mig, der har vi et rigtig flot poolområde med flere liggestole. Det er sådan, at der er en børnepool separat, hvor børnene kan boldre sig hele dagen. Hotellet er beliggende i Plaza Nias i et dejligt, roligt område. Det er i gåafstand til hovedgaden og ned til stranden. Hotellet her er rigtig godt for jer, som gerne vil have en god charterferie i rolige omgivelser, men stadigvæk centralt. Vi glæder os rigtig meget til at se jer her på Skolakis Village.